Velkommen til en kort oplevelse af at lande dig selv, ground dig selv. Jeg er blevet opmærksom på, at der er en konflikt nogle gange omkring den her meget høje energi og den her ivrige motivationsenergi, som bare gerne vil have os til at gøre noget, og det skal gerne være nu, og det er en energi, der gerne vil problemløse, og i det hele taget bare virkelig energisk energi. Lidt højt svævende, højt flyvende, finder på, iværksætter idéfyldt, drømmende, meget sådan opløftet, glad energi, som kan være rigtig svært for os at have med i vores jordiske liv og vores hverdag. Og rent faktisk kan det være svært at få en tilfredshed inde i sin hverdag, når den her energi er til stede, som jeg lige har beskrevet. Og en måde at ground sig selv på, det er simpelthen at ture og bare blive med den her høje energi og samtidig mærke sin krop. Jeg synes, vi kan have meget nemt ved at lade os distrahere os selv med vores vilje, fordi at der er sådan en konflikt imellem alle de her idéer, og så om de kan blive udført tilfredsstillende. Og jeg vil gerne invitere dig til, eller os til, at simpelthen lande, uden at skulle slippe de der høje energier, men bare lande i kroppen. Være i kroppen. Og det betyder at have en bevidsthed på kroppen, på tyngdekraften, på jordforbindelsen. Samtidig med, at der kan være en følelse af en helt bisværm svævende rundt i bevidstheden, i skyen omkring hovedet, i ens energifelt. Men samtidig, uden at slippe bevidsthed på noget af alt det, så kunne mærke grounding, kunne mærke jorden, kunne mærke tyngdekraften. Og måden, det er altså at mærke, og mærke, og mærke, og mærke. Fordi noget af det, vi kan blive frustreret over, det er, når vi vågner om morgenen efter en dyb søvn, og den her energi bare kører og flimrer rundt med idéer og perspektiver og drømme og motiverende energi, som kan blive til en følelse af utilfredshed, hvis det ikke får lov til at blive udtrykt. Men at kunne blive i kroppen alligevel, samtidig med, at man lader det hele coexiste, altså sameksistere, der vil jeg sige, der er det en følelse af at grounde ned igennem sin rygsøjle. At være bundet af tyngdekraften. Giv lov til at være til stede i de nederste chakraer, de nederste punkter af rygsøjlen. Helt ned i bunden, helt ned i roden. Jo, fødder, jo, ben. Men bækkenbunden, de nederste dele af vores bækkenbund, de har sådan en groundende power. Så hemmeligheden ved at lande os selv, det er turt at mærke alt, hvad der så kommer op, samtidig med, at vi mærker den her nederste del af os, som er bækkenbunden.
og det er faktisk essensen af den her video. Så hvis du gerne vil lande din høje bevidsthed uden at slippe den, så skal du mærke din bækkenbund og mærke din forbindelse til det her liv, til jorden. Og så skal du ture invitere dig selv til at opdage en meningsfuldhed. Som regel opdager vi den i bagspejlet. Men du skal ture at være i processen. Og jeg vil sige, det vigtigste, i hvert fald, som jeg synes, vi har fundet ud af indtil nu, det er at have pulsen oppe, træne sin krop, træne igennem blokeringerne, få blodtilførsel igennem de områder, som er svært ved at give lov. Fordi hele kroppen skal involveres, når vi skal lande den her høje energi og være tilfredse. Fordi så længe vi ligesom prøver at lade den... så længe vi prøver at lade den være, ignorere den, skubbe den væk, fordi den er svær at lande, så vil det være utilfredsstillende, fordi det er ligesom bier om en honningmad. De vil bare til. Og så essensen kunne være også at sætte sig ned og bare lade den der energi overtage en. Og lad den selv lande, og slip kontrollen, og lad den opdage, hvordan den kan lande i ens krop, i ens liv. Og selvfølgelig, fordi det hører med, så må vi turde opdage og at opleve, hvordan den energi transformerer både vores krop og vores fysiske liv, når den lander. Det er selvfølgelig mind over matter. Det er consciousness in physical form. Det er bevidsthed i den fysiske krop. Det er himlen på jorden. Det er healing. Healing af mennesker. Det er evolutionen. Og er det basically, så føles det jo bare virkelig, virkelig dejligt. Og meget sådan mere rigtigt.